Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Commodore 64 Nostalgi. Load and Run The Goonies. Det her, det er det er en af mine yndlingsfilm. Jeg er en af de film, jeg har set flest gange i hele mit liv. Jeg ved ikke, om I kender The Goonies. Fantastisk gammel film. Og det her, det er så spil, der er lavet på mig. Jeg købte det her spil på kassettebånd helt tilbage, da jeg var ung. Så nu skal vi lige prøve at spille det sammen, se hvor langt jeg kan komme. Det er et stykke tid siden, jeg har spillet det, så nu må vi lige prøve at se, hvordan det går. Så her er vi på bane 1. Banerne i spillet foregår i forskellige steder i filmen. Og det her, det er i starten af filmen, hvor vores helte, de unge mennesker her, børnene, de finder bad guysens hus her. Det er det her, det er som en gammel krog. Og den måde, de kommer videre i filmen på, det er ved, at de kommer til at hælde vand i ned i ildstedet, som I kan se der nede i bunden. Vi skal lige herop. Men for at vi kan komme derned, så skal vi lige kan se hende dernede. Det er faktisk en dame. Eller en mand. Jeg er ikke helt sikker. Det er heller ikke til at se i filmen. Men hun patruljerer dernede, og hvis jeg forsøger at kravle ned af den her stige med ham her, som er Chunk, så kommer hun og tager mig, og så dør jeg. Men jeg kan skifte mellem karaktererne ved at trykke på det, der svarer til fire-knappen på et gammelt 64'er joystick. Og når vi så tænder den der oppe i toppen, som er en pengepressemaskine, de er counterfeiters, de laver falske penge, så går hun ud for at samle dem op, og så kan jeg komme hernede i bunden. Og så skal jeg så vælge den her vand. Sådan. Og så åbner der sådan en hemmelig gang her nedenunder. Og det gør der også i filmen, så det er rigtig fedt. Nu har jeg så fået Chunk, hedder han, ham dernede ved spiller. Ham har vi fået i sikkerhed. Vi skal lige have den her til at presse en seddel, før vi løber. Sådan, fordi vi har nemlig temmelig travlt. Vi skal nå ned, inden hun kommer og henter os den der løb. Sådan. Så klarede vi banen. Så man kan skifte igennem karaktererne her. Så nu er vi så kommet ned under jorden. Og her er der en masse fælder. De forsøger at finde One Eyed Willy's skat. Så hvis I har set filmen, så ved I nok. Så kan I nok genkende nogle af de her steder her. Oppe i toppen, der har vi scoren. Hver gang man gør noget rigtigt, så får man nogle point. Se, nu skal vi lige have ham her herinde. Pling. Og den tager ikke pling den her gang. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke siger pling. Så der kan se, at der er en flagermus, der kommer deroppe fra højre hjørne og flyver ned. Og så flyver den hele vejen ned i bunden. Og vores opgave her, det er, at vi skal ned i venstre hjørne. Og det vi så skal gøre med en af dem her, det er, at vi skal ned i bunden. Der er sådan en skruehåndtag, kan I se under vandet dernede. Vi skal lige vente til flagermusen kommer forbi her. Okay, nu skal vi ikke være alt for hurtige. Sådan, så skal vi efter den. Og så skal vi ned ad den her trappe. Jeg ved ikke, om der er fall damage. Det kan jeg ikke huske, om der er. Det var der ikke. Okay. Så skal vi skynde os hen og stå ved den her. Når vi så drejer på den her, så kører stenen op der nedenunder vores mand her. Ham her kørte stenen op. Og det betyder, at nu flyver flagmusen i en anden retning. Så i stedet for at den flyver ned i bunden, så flyver den igennem midten af banen nu. Og jeg skal derind, fordi I kan se, at der er en nøgle, der blinker dernede i venstre side i midten. Og den skal ned og hente med ham her. Så nu skal jeg have ham ned i midten dernede. Hvis ikke I har set Goonies, så skal I se den. Det er en fantastisk børne-eventyrfilm. Jeg har set den over 100 gange, fordi det var en af de allerførste film, jeg købte på VHS. Sådan, så skal vi flytte ham. Sådan, og så skal vi flytte ham hernede. Så stenen kommer ned igen og får flagermusen til at flyve en anden retning. Så ham herinde, han kan bevæge sig herinde. Og nu det her styring, den er omvendt, fordi vi står oven på en tynde. Så jeg løber oven på en tynde her. Så jeg skal trykke på venstre for at komme mod højre. Og så skal vi... Og så skal jeg hoppe. Sådan. Og så skal jeg herop og kravle. Og så skal jeg have den der nøgle. Så åbner døren nede i bunden. Og så skal jeg nu kravle ned. Og så herhen. Og så skal vi se, om vi kan komme ud. Kom så. Det var godt. Okay. Det her er den bane, eller det sted i spillet, hvor de finder en masse rør under jorden, der leder til et... der er sådan en træningscenter, hvor en masse mænd, de går i bad og tænder og slukker for vandet og sådan noget. Og det skal det her repræsentere. Og det vi skal gøre her, det er, at vi skal se... jeg kan ikke huske den her... Det skal vi passe på. Når han oppe i toppen, når han bader,
så kommer der damp ud et bestemt sted. Og hvis du bliver ramt af dampen, så dør du. Så vi skal have dem begge to over i højre side, altså derover. Men vi skal åbne den dør der. Så lad os lige prøve at se. Jeg tror, vi skal herned først. Og der kommer også bad guys på den her bane her, så vi skal være lidt forsigtige. Nu skal vi se, hvor hiver han. Det gør han der. Så skal vi hen og hive den her. Ej, jeg kom for tæt på. Næst, så døde vi, og så har vi kun 7 liv tilbage nu. Undskyld, jeg har en tusse i halsen. Så skal vi skynde os her. Jeg håber, han ikke går helt hen til anden. Det gør han ikke. Vi skal simpelthen skabe et overtryk i det rør, der er helt derovre til venstre, eller helt over til højre. Og det gør vi ved at dreje på to af de her håndtag her. Simpelthen lukke mere damp igennem. Og jeg skal stå et helt bestemt sted her, tror jeg. Måske. Okay, så skal vi så have ham den anden. Skal vi have ham den anden op og hive det her håndtag. Okay, og det lukker. Det slukker deroppe i toppen. I kan se, når jeg går væk, så op i toppen, der forsvinder det damp, der er deroppe. Okay, så han skal derop. Så nu skal ham her. Herover. Og nu skal vi til at passe på, fordi... Sådan. Så skal vi herover. Kom. Så skal vi ned. Okay, og nu kommer bad guys over i venstre side. Kan se på stigen derover. Godt. Nu ham her kan vi så lade stå her. Fordi nu skal vi over og... Nu skal vi over hive den anden derover. Nu skal vi spå, fordi han skyder efter os. Jeg så filmen sammen med min datter for et halvt års tid siden, og hun blev lidt bange, fordi at det er voksne mennesker, der forsøger at slå børn ihjel. Og det kunne hun ikke lide, det kan jeg godt forstå. Sådan, så skal vi have ham her væk, og nu skal vi have... Det var lige før vi blev skudt. Okay, så skal vi herop. Så skal vi have ham her op og slukke for den her. Og så skal vi have ham her ned. Og ham her ned. Okay. Her er de kommet til et sted i filmen, hvor der er... de hiver et håndtag, så kommer der en kugle trillende ned og åbner en fælde under dem, så de falder ned i en grotte længere nede. Så jeg tror lige, vi bliver stående. Så de der sten, der kommer trillende op fra højre, de triller ned og rammer et håndtag helt ned i højre hjørne nu. Og det nulstiller så sådan ligesom en hammer dernede. Vi slips på, hvor den der flagermus. Flagermusen slår os i elver. Flyver den hen? Den flyver derhen. Okay, godt. Så de her forskellige håndtag, der er her, de åbner og lukker. Skal jeg prøve at se her. Hvis jeg hopper op her, så kan jeg åbne og lukke her. Og jeg skal simpelthen have kuglen til at trille derned, hvor der er... så triller den under mig. Godt. Og så skal vi have ham her til at hoppe der. Nej. Det var forkert, tror jeg. Og vi skal have ham der til at blive der. Vi skal time det, så den triller ned lige der. Men nu triller den forkerte vej i stedet for. Det var ikke så godt. Se, vi skal den der åben der i hvert fald. Okay, og så skal vi... Nej, det var forkert. Nej, ham der han skal ikke hoppe endnu. Ham der han skal hoppe derop. Godt. Og vi må ikke få hammeren til at slå. Nu skal vi have kuglen til at komme ned. Sådan. Og så skal vi have ham her til at stoppe den hen i den anden ende. Sådan. Og så skal vi have ham her ned. Så skal vi vente. Så skal vi have ham ned. Nis. Okay. Det var forkert. Så nu skal vi op. Fordi vi mistede den kugle der. Sådan. Jeg skal nok skrue ned for det her musik her. Jeg ved godt, det er irriterende. Og jeg skal lige have... Okay, sådan. Og så skal vi have... Vi skal beholde kuglen på det her niveau nemlig, fordi så kan vi løbe herhen og hoppe ned. Kan vi ikke... Jeg tror, jeg kunne hoppe ned... Jeg tror, jeg kunne hoppe ned igennem der. Nu tror jeg, at hammeren slår dernede. Og når den hammeren slår, så kommer der flagmus over det hele. Ja. Og jeg kan ikke huske, hvor de flyver. Flyver de i alle retninger? Jeg tror ikke, der er nogen flagmus på den her niveau her. Nej, okay. Så vi skal have en herned. Vi har ikke nok mænd på den her bane her. Det der er problemet. Nu har den nulstillet klokken, så det er godt. Så lad os prøve at se.
Ej, vi bliver nødt til at have ham her herop. Ej! Kan jeg? Okay, kuglen gør mig ikke noget. Jeg troede, kuglen gjorde skade på mig. Det gør den ikke. Okay, så skal vi ned og åbne hernede. Og nu skal vi så have ham der til at åbne godt. Og så skal vi have ham her til at lukke der. Og så åbne der. Kan jeg så få den der ned igennem? Det kan jeg ikke. Hvad skal jeg gøre der? Så skal jeg nok have ham den anden ned i bunden, tror jeg ikke. Skal vi lige have ham? Vi skal beholde kuglen. Sådan. Han skal nok... Ah, sådan. Okay, og så skal vi åbne den, og så rammer den switch der nede i bunden nu. Yes, okay. Og så skal vi gøre det. Det skal vi gøre tre gange. okay. Men det er godt nok. Jeg kan ikke huske, om jeg har gået helt igennem spillet, men jeg tror nok, jeg har set alle banerne. Så hvis vi lige beholder kuglen her. Sådan. Og så kan vi have ham heroppe. Så kan han godt åbne for den der kugle der. Vi skal lige beholde kuglen. Sådan. Så skal vi have ham her forbi. Og herned. Nej, kravle ned. Sådan. Og så skal vi have ham til at være hernede. Vi skal stoppe kuglen der. Og så skal den hen for enden. Og så skal den trille dernede nu. Og hen. Okay. Og så skal vi have ham hernede i bunden. Jeg skal lige stoppe kuglen. Sådan. Og jeg tror, den skal komme fra højre side og trille mod venstre. Før det her, det kan lade sig gøre. Godt nok. Okay. Jeg tror, vi mister en kugle der, men vi burde kunne miste 4-5 kugler, før hammeren slår og kalder på flagermusene. Så det går nok. Okay. Nej, nej. Åh, næs. Det var ikke det, der skulle ske. Okay. en gang mere, tror jeg. Sådan. Spænd. Og ned. Nej, ned. Det når vi ikke. Hop. Og ned. Og spænd. Okay, godt. Det er meget fedt lavet, altså. Det er en cool måde at gøre det her på, synes jeg. Så skal vi have kuglen derned. Okay. Og så skal vi huske at redde kuglen. Sådan. Så skal vi have ham her herned. Og så tror jeg faktisk, vi er færdige nu. Hvis jeg har gjort det her rigtigt. Og jeg tør ikke tage chancen med, at den skal komme fra venstre, så jeg lader den lige komme fra højre. Sådan. Og så skal vi bare ned her nu. Og så skal vi have ham herned. Vi kan ikke komme herned, før de tre bjælker, de er væk nemlig. Løb! Jeg tror, at min flagmusen kommer nu. Okay. Det her er et sted i spillet, hvor de... Hvor de kommer til et sted, hvor der er sådan en stor dødninghoved her. Men jeg kan faktisk ikke huske, hvad der er. Hvad vi skal gøre her. Jeg tror, vi skal stable de her æg her. Og vi tror nok, vi kan samle dem op. Og de her øjne her, huller her, de fungerer som teleporter. Kan jeg skubbe det her hen nu? Det kan jeg ikke. Kan jeg skubbe det den her vej? Det kan jeg godt. Og hvad får jeg ud af det? Jeg kan skubbe det dernede igen. Okay. Det kan jeg så ikke rigtig bruge sådan noget. Så hvor går den her hen? Den går herover. Okay, der. Det der, det er et godt sted at have dem. Nu skal vi lige passe på, fordi fuglen, den kan... Den kan slå os ihjel. Nej. Næs. Okay. Så hvis vi lige fjerner den ene her. Det er en pige hen her. Se, hvad for en håndtag gør... Hvad gør den her? Den gør... Den fjerner... Nej. Se mig ikke. Ej, hvor ledt. Okay. Den fjerner ned bunden til venstre, så det er det håndtag, vi skal bruge nu. Vi må skulle bruge det her håndtag hernede. Så hvis jeg trækker i det, ja, så åbner den dernede. Okay, godt.
Så hvis vi lige skubber den her derned, og så gemmer os her. Og så vi tager hende her. Nej, hun skal derned. Så hun skal igennem øjet her. Nej. Hvordan kommer jeg derop? Måske den her vej. Okay, og så skal hun... og de klikker. Hvis ikke du hurtigt nok, så klikker de der æg, der de kommer og dropper. Okay. Så skal vi have ham her. Op og hop. Nej. Kom nu. Okay, og så kan jeg få dem her over. Du er ikke nok. Jeg tror, kommer den her. Doktor. Jeg tror, vi skal bruge 5 æg, nemlig. Okay. Så lad os lige... Jeg tror nok, når vi har fået dem stablet, så tror jeg ikke, de gør mere. Hun skal tilbage, og så skal hun ned her. Og så skal hun igennem og have ægget med. Og så skal hun ned. Den kommer og smider ægget. Hvor smider den ægget? Den smider det dernede. Og så flyver den her vej ud. Nej. Okay. Kan jeg så hop her nu? Og så skal jeg ned. Og jeg har stadig 3 æg. Fedt nok. Nej! Okay. Vi beholder æggene i det mindste. Nu har vi 4 æg. Det er godt. Så vi skal kun have 1 æg mere. Eller hvad det nu er, det her. Jeg tror, det er æg. Jeg ved ikke, hvad det ellers skal være. Der kommer flagmus ud af dem. Jeg tror ikke, flagmus lagde æg. Jeg er god til den danske sprog. Okay. Ned her. Herned. Kom så. Og så skal vi igennem her. Nej, vi skal hoppe på den her. Nej, hop. Og så skal du ikke komme og spise mig nu. Okay. Okay, og så skal hun... skynde sig. Nej, jeg bliver spist. Åh, dobbeltness. Okay, nu skal vi bare have dem ud. Så, en er sikkerhed. Kom så. Seriøst, gå ind og se Goonies. Okay, så skal vi have den her herover og den anden herover. Jeg tror, vi er i sikkerhed på stigen et godt stykke af vejen. Hvor kommer den hen? Den kommer der, og så ligger den ægget, og så forsvinder den. Nu klikker nok en af de der. Okay, så skal vi skynde os nu. Nej, vi skal have en derop. Hvordan gør vi det? Vi skal have en herop til at hive i håndtaget. Og hvad gør vi så her? Der kom en flagmus derop. Nej! 2 liv tilbage. Hvordan gør vi det her? Skal jeg have ham her med os, så han ikke bliver spist? Okay. Gå. Der. Hvor kommer den? Den kommer derovre. Godt, så kan vi prøve det her. Nej. Over. Hvad med den der bro der? Hvordan kommer den anden over? Jeg ved ikke, hvordan hun kommer over hende her. Kan hun hoppe over, måske? Ja, det kan hun. Kom så. Okay. Det her, det er flylet, mener jeg. Ja. Der er sådan en stor flyl, der er lavet af skeletter, de skal spille på. Jeg kan ikke huske, om jeg nogensinde har klaret den her bane. Okay, der dropper vand ned og rammer på de 3 tangenter. En blå, en hvid og en rød. Og når vandet rammer ind i de tangenter, så forsvinder de platform. Så nu skal vi have... rød... Okay, nu forsvinder... Okay, jeg må ikke blive ramt af vandet. Det vidste jeg ikke. Kan jeg hoppe ned igennem? Det kan jeg ikke. Blå forsvinder nu. Okay, nu forsvinder de hvide... Kom, kan jeg komme herover? Okay, godt. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal. Jeg ved ikke, om jeg nogensinde har klaret den her bane. Nej. Okay. Okay. Vi fik ikke nogen herned. Så der er et håndtag her. Hvad gør det her håndtag? Det åbner døren. Kan jeg så? Og så kommer jeg op herop. Okay. Og der... sidste liv. Og der er et håndtag dernede, der sikkert gør det samme. Okay.
Lad os se, om vi kan komme ned igen her. Det er sådan lidt random, føler jeg. Det... Nej! Jeg kan... Game over. Okay. Nå. Det var så langt, som jeg kunne komme i Goonies. 95. 85 fra Datasoft. Programmed by Scott Spanberg. Okay. Tusind tak, fordi I kiggede med. Jeg håber, I kunne lide den her video her. Så jeg vil smutte igen. Det var Computer... Commodore 64 nostalgi. En af mine favorit gamle spil. Og film. Og jeg har faktisk købt det her spil, så det var rigtig fedt. Igen, tak fordi du så med. Pas på dig selv. Hej hej.